Velkommen tilbage. Nu vil jeg lige rette den fejl, jeg havde i sidste. Det var, at jeg sad lige pludselig med tre her, og kun to havde hun. Og det var, fordi jeg skal faktisk smide tre. Jeg havde glemt, at jeg skulle smide tre, og jeg smed kun to. Og den, jeg vil smide ud her, det er den, der hedder Equal Partners. Og det er en, hvor man må ikke have en større forskel mellem hinanden end tre. Og så skal man have en vis mængde kærlighed. Og lige nu er vi, jeg vil ikke sige, at vi er ved at glide lidt fra hinanden, men der er allerede to forskel, så den er måske lige lidt, den kan nogle gange godt være lidt svær at opnå. Så nu har jeg to tilbage, Unconditional Love og The Love Team. Og det kunne da godt være, at de lykkes. Det kommer også an på, hvad hun vil. Nu spiller jeg. Så gør jeg lige det. Nu spiller jeg lige et par runder, og så vil jeg spole frem til finalen. Spille kapitel 2 og 3 igennem, bare for mig selv. Og så vil jeg lige vise jer, hvordan det hele slutter af til sidst. Hvad skal vi gøre her? Se for eksempel den her. Lad mig holde om dig. Slap af, træk vejret ind. Og, det er sådan en et, hvor man ligesom får hende til at slappe af og få det hele til at fungere som vil. Og så kan man vælge og fjerne alle de point, hun har stående på en af de her. Altså for eksempel, hvis nu at jeg rigtig gerne vil have det her disciplin skulle ned, det vil jeg ikke. Men hvis jeg ville, så kunne jeg fjerne alle hendes herop, så de forsvinder. Eller jeg kunne fjerne alle hendes hernede, hvis jeg ville. Men det er jo en farlig en at kaste ud i, og lige nu, så er der ingen grund til at bruge den. Den her er god. Hvad tænker du på lige nu? Lad mig høre, hvad du tænker på. Fordi den her, der siger hun, hvis hun tænker på noget version 5 af en teknologi, så viser hun, at hun er introvert. Hvis hun siger, at fortæller noget om hendes favoritmåde at slappe af på, så går hendes disciplin ned. Og det er dem, jeg ikke ved, hvad for en af dem det er, hun i virkeligheden vil have ned. Så nu spiller jeg den, og så ser vi, hvad det er, hun vælger. Sådan der, den spiller vi. Og fordi hun er jo genert, så vælger hun selvfølgelig den her. Og har viser mig dermed, at det er det, det er her, hun er. Så nu ved jeg, hun er her, hun er her, og hun er her. Så nu har jeg nogenlunde afkodet hende. Og jeg tror, hun har i hvert fald afkodet mig på de samme to som dem der. Og på et tidspunkt, så smed jeg jo den der, så man ikke også hun har regnet den ud. Og så fordi vi nu er i kapitel 2, så nu kan jeg så vælge, om jeg vil trække en grøn, en blå eller en rød. Og jeg vælger at trække den blå. Og hvis I husker, kan I huske, hvad der var, der lå der? Hun er gravid, så nu har jeg kortet, hvor jeg kan spille, hun er gravid. Sådan der. Så er det hendes tur. Der tager vi her. Ups. Rækker godt ind over. Hvad skal hun spille? Ja. Se, nu begynder hun også at skulle tænke lidt. Nu har hun fået den her introverte. Den skal hun have. Det kan jeg lige prøve at tage den frem. Hun skal have den ned. 3 ned. Og hun har den 4 ned. Så det er sådan set godt. Så skal hun have det der med at være innocent. Der skal hun have den fælles op på plus 5. På det her. Og der er vi på 4, så den mangler et hak. Det kan vi nok godt nå. Og så har hun kind, der skal være plus 5 i fællesskab, og der er vi på plus 4. Så det kunne være godt at få en af dem en op. Og selvfølgelig kan man også prøve at pushe den der endnu længere ned. Lad os se engang, hvad vælger hun. Har hun noget? Se, hun kunne jo selvfølgelig også, hun har nogenlunde gættet, hvad jeg vil. Hun kan også prøve at finde en, hvor at vi virkelig kan få presset, hvor jeg kan få presset noget midt op. Det er også det, man kan. Okay, nu skal I se, den her er god. 6 udenfor. I er ude og gå en tur, og så pludselig ser I et godt sted, hvor der ikke er nogen, der kan se, at I har det sjovt. Måske er der slet ingen, der kan se os. Vi kigger hinanden i øjnene, og hvad siger vi så? Skal vi altså dyrk 6 udenfor, ikke? Det har jeg ikke noget problem med. Det er faktisk noget, der tænder mig. Selvfølgelig. Det er ikke noget problem. Det har jeg ikke noget problem med, hvis det tænder dig. Ikke? Den anden her. Selvfølgelig. Det tænder mig også. Og den der. Det kunne jeg aldrig finde på. Tænk, hvis andre så mig nøgne. Eller det er godt nok perverst. Det håber jeg virkelig ikke, at er noget, du nogensinde kunne finde på. Og se, nu ved jeg jo godt, at nu, jeg vil jo nok vælge den her introverte, for ligesom at få bygget den færdig. Men nu er jeg lidt spændt på at se, hun er spændt på at se, hvad jeg vælger. Så derfor så spiller hun den, for at se, for at få lidt mere, fordi se, den her op, hvis det nu var det der nysgerrighed, jeg gerne ville have op, så vælger han den der, selvfølgelig, det tænder jeg helt vildt på, så vil jeg jo
tænker hun, vælge den for ligesom at vise den. Hvis hun observerer, at jeg vælger noget andet, så var det nok ikke det alligevel. Så nu spiller hun den for at prøve at finde ud af. Og samtidig så viser hun også mig, at det gør ikke noget, det der ekstroverte. Det må jeg godt lægge på her, fordi det her det er et individuelt mål. Godt. Så nu hun lægger den ned, sådan der. Så det er den, vi spiller. Og jeg vælger selvfølgelig også for at vise, at jeg, det er helt perfekt for mig at få noget nysgerrighed ind i vores forhold, så jeg siger selvfølgelig B. Og hun siger, så er der selvfølgelig noget med kærligheden, der går lidt ned, men det lever vi nok med. Og hun siger, nej, det kunne jeg aldrig finde på, jeg er simpelthen for genert. Så vi matcher ikke hinanden. Hun får, hvad hedder det, C, så det vil sige, hun viser mig, se, den her vil jeg gerne have ned. Og jeg siger, jo, jeg er lidt ekstrovert, jeg har ikke noget mere måde at blive opdaget ude i naturen. Så den er der. Og samtidig så viser jeg også, at jeg er nysgerrig. Så er nogen sikker på, at den er god nok. Det er det der, jeg vil. Så nu har vi faktisk fundet ud af noget med hinanden. Hvis vi matcher, så får vi +2 i kærlighed. Hvis vi ikke matcher, får vi -2. Og hvis der var nogen, der valgte det der med, det er klamt og perverst. Ja, så får vi -2 begge to. Men det var der jo ikke nogen, der valgte. Så nu går den vores kærlighed 1 ned. Men det var det værd for lige at finde ud af, hvor vi præcis er. Og nu kender vi rigtig meget om hinanden og er klar til at gå videre. Og nu skal hun så vælge, og hun er sådan lidt kinky, så hun tager en, eller kinky, hun er lidt frisk, så hun tager en rød her og siger, nu skal der være gang i den. Så er det mig, og nu synes jeg, vi skal have den her graviditet i spil. Så nu spiller jeg den her graviditetskort. Hun er gravid. Det er en helt speciel periode i jeres liv, og som I aldrig har prøvet før. Hvordan håndterer I det? Så står der, hvis der ikke er nogen kvinder med i den, så skal vi smide den ud. Og så får vi nogle andre kort. Men det var der jo så. Ja, så skal vi også putte Get a Child ind i Sirius dækket. Det er et specielt kort her, som man først putter ind i, når hun er gravid. Get a Child. Så den lægger vi ind i bunken her. Og så blander vi og blander. Og så ser vi, om det dukker op. Det vil sige, så kan man være gravid. Vi ved ikke, om barnet kommer, hvornår det kommer. Så er hun gravid resten af historien her måske. Godt. Nu kommer så det, vi skal vælge her. Det er igen et simultan valg. A. Skriv det på Facebook. Og efter det, så ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal gøre. Altså, hvad er det, vi gør, når nu vi finder ud af det her, ikke? Og så ellers bliver vi bare med at gøre det, vi plejer at gøre. Eller insistere på, at vi bruger al tiden sammen. Vi er nødt til at øve os i at være en familie. Eller gør det hele klar og dekorere og rummet og gør barnets værelse klar og alt det der en masse gange. Eller isolere os. Vi har tid til at tænke os om. Godt. Se. Ingen af de her påvirker de her. Så nu er det, at rollespilselementet i det her, det kommer ind. Fordi nu skal man jo sidde og tænke, hvem er jeg, og hvem er hun? Så det vil sige, okay, hvis jeg nu tænker på den her, når den ligger ned, så siger jeg så, skriv det på Facebook. Jeg har fundet ud af, at hun er introvert. Så det synes jeg ikke virker som noget, der er realistisk at gøre, at skrive det på Facebook. Det er noget, man holder for sig selv. Insister på, at man har en masse tid sammen, så vi øver os i at være en familie. Det ville måske passe meget godt med den der med, vi er. Arbejder sammen og venlige over for hinanden. Måske også sådan den her sincerity. Den ville passe meget godt til den, vil jeg tænke. Så den der, gør det hele klar. Dekorerer rummet og alt muligt og sådan noget. Og det ville nok være sådan noget, hvor man ville gøre det, hvis man var sådan nogen, der er organiseret. Og det har vi jo ikke meget af. Nu er det jo selvfølgelig lidt tilfældigt, at den er kommet så langt ned. Men det er ligesom ikke det, vores forhold er. Så se, vil nok heller ikke tage. Og så er den her, isoler os, vi skal tænke os om. Den tænker jeg lidt, det er nok sådan en, man ville tage, hvis man var lidt i tvivl om det her parforhold. Det var noget, der ville noget. Så jeg tror, jeg vil tage B, det siger jeg. Så jeg siger B. Og se, hvis vi nu kigger her, hvad hun vil tænke. Hun vil tænke nøjagtigt det samme. Hun tror på forholdet. Hun mener ikke, vi er særlig organiseret. Og hun vil selvfølgelig aldrig skrive det på Facebook, så hun siger også B. Og se, det er faktisk rigtig heldigt. Fordi hvis man matcher, så får begge +5 i kærlighed. Og hvis man ikke matcher, så er det -5 i kærlighed for det hele. Men altså, det er selvfølgelig en lille smule snyd, når jeg kender begge to. Men jeg tror faktisk også, det vil være sådan, det spilles ud, når man spiller. Og det er faktisk en af de ting, som nu sætter lige 5 op her, mens jeg husker det. Og den her, den går også 5 op, så den kommer her op på 28. Det er faktisk også en af de ting, der sker, når man spiller. Det er det der med, at man begynder at få sådan en fornemmelse af, hvem er vi? Ikke os, der spiller, men dem, vi spiller her. Vi finder ud af, hun er lidt introvert, så er det sgu nok ikke lige Facebook, man skal smide det hele på. Og det er en af de ting, der er rigtig sjov ved det her spil, det er, at man begynder sådan ligesom at sætte sig ind i hovedet på de her personer, som man nu har fået konstrueret i det her spil. Nu har vi spillet 3 runder her, og der er 11 tilbage. Så nu tror jeg, jeg vil spole frem og spille kapitel
2 færdig, og så vil jeg spille kapitel 3, og der kan I se det, hvad sker der, når vi kommer til kapitel 4. Jeg vil ikke afsløre det, og det er også, der er en lille smule spoiler i det. Men hvad hedder det? I kapitel 3, der spiller man kun 10 kort. Det vil sige, det er en runde, der er sådan ikke så lang, eller mellemlang, og der må man kun trække røde kort. Så det vil sige, at hvis man har 5 på hånden, ikke, og begynder at spille, og hver eneste gang, så kan I se her, nu har jeg jo så ikke taget ny, jeg kunne tage en grøn her. Sådan der. Hvis man tager dem, så har jeg jo 4 grønne og en rød, men når man kommer til kapitel 3 med det, så vil man jo langsomt få udtømt dem og kun få en masse af de her røde kort op på hånden, og så begynder dramaet virkelig at udspille sig osv. Og til sidst i finalen, der ser vi så, hvordan det går. Men jeg lader lige tiden spole, og så er vi tilbage om et lille øjeblik. Og så er vi tilbage igen, og nu er vi kommet meget længere hen i historien. Mellem vores bager, der er slank, kort og har nørdede briller, Maria, og hendes forhold til mig, som er en bryllupsarrangør, som har et kønsløst udseende, taler meget i bryllupsslang og har en masse smykker på. En af de ting, I lige skal se her, det er, at jeg har lagt den her lidt til en side, og det er fordi, at en af de ting, der er sket, mens vi har spillet, det er, at Maria har på et tidspunkt fået mulighed for at spørge mig eller gætte på en af mine mål for hvor jeg gerne vil have forholdet hen. Og det fungerede på den måde, at hun fik lov til at gætte på, hvordan en af mine mål var, og hun gættede på, at jeg var nysgerrig, og at det gik i den positive retning, og det var nemlig helt rigtigt, og derfor så tog jeg det her kort, eller så skal jeg tage det her kort og vende det om, så hun også kan se det. Og så ligger det faktisk og et af de offentlige kort, som alle kan se, og de der, de er så stadigvæk de skjulte, derfor har jeg lagt dem sådan lidt ved siden af hinanden, så man kan se det. Altså normalt har man jo den her, og så ligger de gemt, og så kan man lægge den anden ned, så alle kan se dem. Men det har hun i hvert fald gjort, så det er en af de ting, der er sket. Den anden ting, der er sket, det er jo, at vi har, prøv at tage det her ud, prøv at se, vi er kommet igennem hele kapitel 1, hele kapitel 2, og vi har nået 8 her i kapitel 3, som er, og længden er 10, så vi har 2 tilbage. Det andet, I også kan se, det er, at kærligheden er virkelig blomstret, og den er faktisk blomstret helt vildt i det her. Jeg tror aldrig, jeg har oplevet det så vildt før, men den er virkelig, virkelig høj. Og det, tænker jeg, har noget at gøre med, at vi har været så heldige, at vi har haft meget de samme mål her. I kan se, der er jo at være spirituel og være uskyldig. Det hænger meget, meget godt sammen. Så de er peget i den samme retning. Og så har vi haft det her med at være venlig og omsorgsfuld. De hænger også utrolig godt sammen. Og så kan man sige, de to ting, hvor vi ikke hænger sammen, det med at være genert og promiskuøs. Det kan selvfølgelig give nogle ting, der ikke fungerer så godt sammen, når man sådan ligesom vælger, hvad man tager valg i ens parforhold, men de strider heller ikke mod hinanden, og det har været en stor fordel. Så derfor så handler det også om, at de spillere, vi har fået konstrueret her, de faktisk svinger rigtig godt sammen, og det er derfor, kærligheden er så blomstrende. Jeg kan også se, der er jo virkelig kommet meget på dem i de retninger, som vi gerne vil have. Ja, nu spiller jeg lige spillet færdigt, og så ser jeg lige, hvordan det fungerer det sidste her. Og det er min tur, og jeg har de her. Og jeg har de her 5 kort, og nu er det mig, der skal spille et af dem, og som I kan se, de er alle sammen røde, og dermed er det alle sammen dramakort. Det er der, vi er endt i det her. Det hele er drama. Godt. Og det, der står på kortet her, det er, du er nødt til at tilgive mig. Det er altså mig, der siger det. Det her, det er et valg til Maria. Du er nødt til at tilgive mig. Jeg ved, det er svært at stole på mig. Jeg har fejlet, men jeg vil ændre mig. Jeg lover dig, det vil aldrig ske igen. Jeg vil gøre hvad som helst nødvendigt for at ændre mig. Og nu kan Maria så vælge, om hun vil sige A, okay, jeg vil tilgive dig, eller B, aldrig i livet, jeg tror ikke på, at du vil ændre dig. Og vi har jo et dejligt og harmonisk parforhold, og vi vil også rigtig gerne have vores fælles gentleness op, så hun siger selvfølgelig, at hun vil tilgive mig. Og det gør hun så, og så stiger den her med 2, som hun får. Og jeg får 3 mere i kærlighed. Jeg bliver simpelthen så glad og glad for Maria og for forholdet, fordi hun faktisk tilgiver mig. Nu er det så, Maria kan gøre noget, for der står her. Nu må du ændre en af dine partners traits, altså karaktertræk. Træk 3 kort herfra og læg et ekstra på, og så må man fjerne et af de andre.
Det vil sige, at det Maria kan gøre nu, jeg lægger lige den her ned, den har vi spillet. Det Maria kan gøre nu, det er, at hun kan vælge et af mine, hvad hedder det, eller hun må trække, hvad hedder det, tre kort her og give mig et af dem. Og så det gør vi lige, vi trækker tre. Hun trækker tre, og så ser vi her, synes hun, jeg skal være manipulerende. Det vil ikke være så godt, det trækker det hele ned. Skal jeg være en, hypocritical, en, ikke hypokonter, en, der lader som om, man er noget andet end det, man er. Eller skal jeg være kynisk? Se, alle de her tre ting, de er jo direkte imod det her. Men det hun så kan vælge, det er, hvis nu der havde været en god en, hun gerne ville have, så kunne hun sige, nu vil jeg gerne have, at du bliver det her. Kynisk for eksempel. Så hun siger, nu vil jeg også gerne have, at du er kynisk. Og så kan hun give den til mig, og nu er jeg så også kynisk. Jeg har jo ændret mig, det var det, hun bad mig om. Hun behøver ikke gøre det. Men hun kan så også vælge, hvis hun gør det, eller hvis hun gør det, så skal en af de andre fjernes. Og der kan man så sige, der kan hun så se den der. Så hvis nu hun gerne vil have, at jeg skulle være anderledes. Hvis vi nu begge to har lyst til, at jeg skulle være anderledes, for at få det her parforhold til at fungere. Hvis nu jeg var kynisk, og vi gerne vil have, at jeg var nurturing i stedet for. Jamen, så kunne man jo få byttet det ud. Men hun vælger at sige, ej, skidt med det, jeg vil ikke lave det om, jeg lægger bare dem her. Og på kortet, der står flere steder, der er med, der står træk 3. You may add one trait, det vil sige, du må lægge en på, hvis du har lyst, men det har hun så ikke. Så derfor så bliver jeg bare ved med at være den, jeg er. Men der var en mulighed for det. Sådan der. Så er det Marias tur. Og vi ser, hvad har hun her. Hun har igen lutter røde tilbage. Og det, som hun gør, det er, hun siger, hun spiller den her ud, og lægger vi andre tilbage. Sådan der. Og det, hun så siger, det er, du skulle tilgive dig selv. Du skal ikke være så hård mod dig selv. Det er noget fra din fortid. Du er en helt anden person nu. Og så spiller hun den her. Og det er en frisk start til den anden, det vil sige mig. Så hun spiller den ned, og hun siger, spilleren af kortet må fjerne alle choice point, altså de her, fra den ene eller den anden side af en af dem her, som hører til partneren. Det vil sige, hun spiller den ned her. Sådan, nu hun spiller ned. Og det hun nu må gøre, det er, hun må gå ind og sige, okay, jeg må nu fjerne alt. Du skal bare glemme det, siger hun til mig. Du skal bare glemme det her. Det behøver du slet ikke tænke på. Det er fint. Så nu må hun fjerne alle dem af mine på den ene side af dem. Hun kunne tage alle dem her, hvis hun ville, og fjerne dem og sige, nu er du ikke længere gentle. Det er din fortid, det er du ikke mere. Det vil hun ikke gøre, for hun har jo regnet ud, at det er en god ting for os, hvis jeg er det. Så hun går ind og siger, jeg fjerner alt der, hvor du ikke er sincere og ærlige og honest. Det fjerner jeg, så det er jeg ikke. Nu er jeg ikke længere noget som helst over på den. Og det er jo sådan en, den kan være rigtig god at bruge, hvis hun havde fået ændret nogle af de her, for eksempel. Og lige pludselig ville nulstille noget, så var den rigtig god at spille. Så det var det. Men nu har vi spillet de 10, der skal spilles i tredje kapitel, så nu er vi færdige med tredje kapitel og skal se, hvordan det går i finalen. Og vi tager simpelthen finale kortet, hups, og kigger på, hvad der står. Og der står her, a moment of truth. Nu kommer sandhedens time. Det er finalen, og nu skal man beslutte sig. Det første, man skal gøre, og det her, det er egentlig bare en opskrift på, hvordan det slutter i det her spil. Det kan være lidt forskelligt, noget med pointene, men typisk så er det sådan her, det altid forløber, når man slutter i spillet. Det første, man skal gøre, det er, at man skal beslutte sig for, hvad for en story ending, man vil vælge af dem, man har tilbage her. Og det første, vi kigger her, jeg har unconditional love, og det, den kræver for, at jeg vinder, eller det lykkes, det er, at jeg har en individuel balance på 4 herover, og der har jeg faktisk 1, 2, 3, 4. Det er faktisk lige præcis det, jeg har nu, fordi hun fjernede det, så den kan jeg faktisk godt gå efter. Og min partner har 40 eller mere i kærlighed, og hun har 39 lige nu. Så det tror jeg på nok skal lykkes. Så den vil i hvert fald være god, og min partner slår ikke op med mig. Nu har det jo kørt rigtig godt, men hvis nu det havde kørt lidt mere knasende, så kunne hun jo godt ende med at sige heartbreaker eller honest exit, og så har hun slået op med mig, og så vinder jeg ikke. Så det er den. Den anden, jeg har, det er the love team. Der skal vi have en samlet balance på 1, 2, 3, 4, 5, 6
herover, hvad vi jo helt klart har, vi har jo tonsvis af dem der, så skal summen af min kærlighed i forholdet, som er 35, og min partners, som er 39, den skal være over 60. Og det er den allerede, så her kan jeg allerede læse, det er helt lykkes. Nu ved jeg jo ikke, hvad der ligger, der er jo nogle hemmelige kort derovre, men det ser vi på om lidt. Og så må hun selvfølgelig ikke slå op. Og jeg tænker, jeg tager den her, den er helt, helt sikkert, The Love Team, det vil være den, jeg tager. Så holder jeg den i hånden og klar, og så kigger hun på sine, lad os se, hvad hun har tilbage. Hun har equal partners. Det er en, hvor forskellen på os, den må ikke være mere end 3. Ja, den er lidt tricky. Men så har hun unconditional love. Og den, se, den det er lidt sjov faktisk, fordi den, hun tager ikke den her equal partners, hun tager den her unconditional love. Den skal være 4 eller mere på den her, men hun har faktisk kun 3. Fordi den der, den tæller ned. Og så skal partneren være overfor, men hun spiller den alligevel. Og nu lægger man dem så ned, det er det næste, man skal gøre. Så lægger man ned og siger, hun går for unconditional love, og jeg siger the love team. Nu skal vi så kigge på, hvor blev det lige af? Vores finalekort, det lærer herover. Så det var det første. Nu har vi altså sagt, hvad er det, vi går efter i det her forhold? Ubetinget kærlighed, og at vi er et love team. Det er jo mange positive nogen at have. Nu skal og nu er det selvfølgelig sådan, at har nogen slået op? Nej, det var der ikke nogen, der havde. Nu skal vi spille alle de hemmelige kort, og så skal vi finde ud af, hvad det hele ender med. Og det gør vi simpelthen lige ved at tage her ind over, og lad os se, hvad var det for nogle hemmelige kort, hun havde spillet her. Ja, se, den ene af dem, det var, at hun havde lavet et surprise party til mig, altså en overraskelsesfest, og hvad hedder det, for mig. Og kortet fungerer så på den måde, at hvis det ikke bliver afsløret, så får vi begge to, hvad hedder det, 4 mere i kærlighed. Det vil sige, hun kommer op på, det var 39, hun havde, så hun er op i, var det 4 mere, så bliver hun 43. Jeg lægger lige sådan en ekstra brik på her, så den der 43. Og jeg kommer også 4 mere op, det vil sige, jeg er på 39. Sådan der. Og samtidig så stiger hendes snedigt, hendes sincerity. Så nu kommer den faktisk en op, så det havde hun faktisk lige, hun vidste godt, den lå der, så hun var klar til det. Hvis nu af en anden grund, det er nogle kort, der kan være, hvor man kan afsløre de her hemmelige ting, hvis det nu er blevet afsløret, så vil kærligheden gå ned i stedet for, ja, lidt op for hende og lidt ned for mig. Så er den klaret. Så ligger vi den væk. Og så kommer den anden, hun har liggende, hun har flere. Jeg er ved at starte min egen forretning, altså, eller min egen, hvad skal man sige, arbejde. Hun er ved at starte noget op for sig selv, og det har hun ikke sagt noget som helst om. Jeg er ikke særlig sikker på det endnu, men det ser ud til at virke. Men hvis det lykkes, så vil det jo være godt for os begge to. Så det er jo så ikke blevet afsløret i løbet af spillet. Hvis det var blevet afsløret i løbet af spillet, så ville jeg jo føle mig svigtet, og kærligheden ville falde, fordi hun ikke havde sagt noget. Men nu er vi nået så langt, og vi har erklæret hinanden kærligheden, og derfor så betyder det bare, at kærligheden stiger med 2 mere. Så nu kommer min op på 50 selvfølgelig. Jeg har 4 derinde, så det er 51, og hendes kommer også 2 op, så nu er hun op på 55. Nej, nu brøvler jeg. 40, 1, 2, 3, 4, 51 og 55. Sådan var det. Godt. Nu har vi taget de hemmelige. Det næste, vi skal gøre, det er, nu skal vi kigge på vores hvad hedder det, de her mål, vi har haft igennem hele spillet. Og det, der står på kortet her, nu skal jeg lige finde den igen, det er, kig på jeres trade kort. Hvis de er lykkes, så får I 5 mere i kærlighed, og hvis de ikke er lykkes, får I minus 3. Og så kan vi regne ud, hvad til sidst, om vi har vundet spillet. Så nu går vi simpelthen bare i gang. Og jeg ved jo, den måde, man regner det ud på, det er jo her, jeg kigger promiskuøs. Der skal jeg have individuelt 3 på den her side. Og jeg tæller op, hvor mange har jeg. Jeg har, den ryger ud over det hele. Jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 på den ene side og 1 på den anden. Det vil sige, det giver 7. Det er jo 3. Så den lykkes. Så min kærlighed går 5 op. Sådan der. Så har jeg nurture. Ja, så tager vi spiritual her. Der kigger vi herover, og der ser vi, skal jeg have 3. Og jeg har, 4. Så det er jo også gået fint for mig. Så det vil sige, kærligheden stiger med 5 mere.
så kommer vi op på en. Det er meget voldsomt, så meget kærlighed der er i det her forhold. Jeg har faktisk aldrig oplevet, det var så vildt, men der er ikke snydt eller noget. Og så den sidste, det er nurturing, og det er et samlet mål. Det skal vi opnå til sammen, og det vil sige, det skal så op på 5, og her kigger vi så, der er langt over 5, så det er selvfølgelig gået i mål. Hvis den havde set sådan her ud, at hun havde haft det herover, så var det ikke gået, for så skulle de regnes ud imod hinanden. Der er det samlet, det andet, der er det bare mig selv. Hvis det havde været et individuelt mål, så var det lykkes, fordi alt mit ligger herover, mens hvis det var samlet, så var det ikke lykkes. Men nu står det hele herover, så samlet er det også helt i vinkel, så der er ikke noget problem. Alt i alt er det gået rigtig godt, så det vil sige, at vi får 5 mere her. Eller jeg gør. Der. Virkelig fyldt med kærlighed i det her forhold. Og på helt samme vis, så er hendes 3 goals også lykkedes. Den her, lige med det yderste af neglene. Nej, det var ikke faktisk, det var her. Lad os se. Nu fjernede jeg jo dem, der lå på her. Men Sherk, der har hun klaret den. Og hun har det også lykkedes hende at være... at få vores introvert godt op i forholdet eller for hende selv. Og endelig så er hun utrolig venlig. Det var den her år. Så det var godt. Så hun får altså 15 mere i kærlighed. Og hun har 5, det vil sige, hun ligger i virkeligheden bare en mere her. Og så kommer den der ind også. Sådan der. Godt. Og nu skal vi så kigge på vores mål her. Og der kigger vi så. Jeg har... fået en ball, jeg går efter The Love Team, jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6, og så kigger jeg herned og ser, har vi en shared balance, altså en samlet balance på plus 6? Ja, det har vi. Er summen af min og min partners kærlighed 60 eller mere? Helt bestemt. Har min partner slået op? Nej, så jeg har vundet. Woo! Og så kigger vi herover, og så ser vi unconditional love. Har du en individuel balance på 4 eller mere på sincerity? Og lad os se engang. 1, 2, 3, 4, 5. Minus 1. Bup, bup. Sådan der, så giver det 4. Yes, det lykkes. Har din partner 40 eller mere? Ja. Har partneren slået op? Nej, det har jeg ikke. Så da, vi vandt sammen. Så det her, det var co-op slutningen på det. Men der kunne have været mange andre, hvor at hun slog op, og noget skulle være. Og selvom at der er virkelig meget kærlighed i, så var det lige på et hængende hår, at det faktisk lykkedes for hende at få den story ending, hun gerne ville have haft. Sådan her er spillet, og sådan er slutningen af det. Og håber, I har fået et godt indtryk af, hvordan det fungerer, og hvordan det virker. Kan tage en vurdering af, om det er noget for jer. Kan I have det godt, og I kan se min vurdering i den næste video, hvis I vil vide, hvad jeg synes om det her spil. Men jeg kan godt afsløre, at jeg synes, det er ret godt. Vi ses. Hej hej.